Klaas, det her det er til ære for dig, hvis jeg kan. Selvfølgelig kan du det. Ja. Ja. Jeg kan jo godt fortælle Klaas i mellemtiden, at vi også har lavet en Cosmopolitan drink. 3-dobbelt eller sådan noget der, så vi er godt i gang derinde i køkkenet. Det er jo også søndag. Må jeg lige tage sammen af? Ja, okay. Eller gør man ikke det? Det kan du jo sagtens gøre. Det er ikke nødvendigt for design. Men det gør videoen længere, og så bliver Klaas gladere. Jeg har overhovedet ikke træning nok i det her, Måns. Klaas, hvor er du? Vi mangler dig. Og som du også kan se, så er besnøringen af sablen ved at gå fløjten, og jeg kan ikke huske, hvordan man gør, fordi jeg var ikke officer. Så må du også... Ja. Det er rigtigt, det du gør. Du er bare ikke vred. Ja, du skal ikke ryste den hver gang, Katrine, for helvede. For satan. Okay, nu vil jeg gerne. Ja. Værsgo. Hvor er du god. Tillykke, Klaas. Eller det. Og vi savner dig. Ja, det glæder os til, at du kommer hjem igen. Ja. Hej, Klaas. Nej, det var helt galt. Katrine, altså jeg filmer stadigvæk. Jeg synes, det er det. Men jeg gør det jo ikke så godt. Nej, jeg gør det ikke. Nå, altså, vi slutter nu.